Nå, Toge, hvad er klokken? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke faktisk. Har vi det fucking sjovt, eller hvad? Luksusklokken er 6. 6 om morgenen. Okay, og Toge, han skal have den her. Skal jeg fucking se der. Skal vi lige have en, der hvor Toge, han tager den her. Så har vi det lækkert, hva'? Så kan vi lige se, hvor meget der er tilbage, og så kan vi lige se, hvor fuck er den der hund. Jeg skal lige drøse med hunden. Nej, slap af. Hej dog. Ej, hvad så? Er du sød? Skal vi lige slikke på den her? Slik på den. Fuck er sød. Har jeg overvejet den her lejlighed, mand? Den er sgu da for overdrevet. Fucking nice, mand. Jo, dog. Frida.